følelse af at være forskudt af mig selv. Sådan en følelse af at stå ved siden af mig selv. Bare sådan en lille forskydning, som gør, at det som er inde i mig, det kan ikke komme ud. Det kan ikke komme ud sådan, som jeg føler det. Det er altid forskudt. Jeg ser en bro, som går hen over en dyb afgrund. Og jeg længes efter at gå hen over den bro. For det, som er inde i mig, og det, som er ude i verden. Jeg længes sådan efter, at de to verdener kan hænge bedre sammen.